Asger Lasgaard smider væk, giver Jesper Lange en friløber. Asgaard fejl, Lange alene, han vipper den ind på sin tidligere hjemmebane. Han jubler ikke, sådan en moderne gestus. Kæmpe fejl, monsterbrøler af Asgaard, og godt straffet af Lange, 1-0 til gæsterne. Jeppe Andersen, AGF, står meget dybt med de to bagerste kæder. Godt løber Jakob Andersen. Og fladbold ind mod Makenga i første omgang. Slot væk, men lige ud til Bergvold. Der skal gøre mere ved den der. Ja, der er muligheden i den grad. Ja, Makenga kommer. Ud på den og hen for straffespark. Hele stadion med én stemme. Hvis du ser på Passanens reaktion lige efter, så kunne det også godt være sådan, han ser det. Han er bare interesseret i at få bolden sparket væk. Og meget, meget interessant at se den igen. Ja, klart. Alexander Juhl, der er straffespark. Yes, selvfølgelig er der straffespark. Det er slet ingen tvivl om. Sparkes af Peter Andersen direkte mod mål. Oh, og i den er farlig. Tager stolpen. Kasper Slot, en fin position. Herude tager så Stefan Petersen med. Skal det være nu for Stefan Petersen? Skulle det ikke. Den øjeblikket, han har ventet på muligheden for at blive afgørende igen for AGF. Kurer lige ud til Jesper Rasmussen, der går rundt om Kasper Poulsen. Den er snart også Kirkeskov. Svetlatze kan ikke nå den. Jo, han kan lige akkurat prikke den forbi. Kian Hansen, Kasper Slot. Er det her momentet, hvor AGF lukker kampen? Kasper Slot sparker flat og scorer. Kontraspil sat op af Slot. Og viser denne her power og præcision, han har fra den mellemdistancen nærmest. Tager man et kig på denne rundes resultater, så er det værd at bemærke, at FC Midtjylland led sæsonens første nederlag, samt at Sønderjyske tabte til OB, og det er altså deres fjerde nederlag i træk. Og hvis man skal knytte nogle ord til stillingen i Superligaen, så er det et vanvittigt billede, der viser sig. En ualmindelig tæt Superliga, hvor 6 point adskiller nummer 11 og nummer 2. I næste spillerunde bliver det interessant at følge især topkampen med FC Midtjylland Esbjerg, ligesom at det nok skal blive en seværdig kamp mellem FC København og FC Nordsjælland. Det var alt for denne 13. spillerunde. På gensyn.